generelt er onde, så skal du have næste minutter, for nu skal du møde en helt fantastisk kvinde. Hun er egentlig hjemløs og på kontanthjælp, men alligevel så bruger hun altså alle sine vågne timer på at hjælpe andre hjemløse. Hun laver nemlig mad til dem, og det gør hun, fordi at de ikke har, hvad hun selv har, nemlig mad i maven. Og kvinden, det er dig, Marlene Malle Granhild. Godmorgen og velkommen. Godmorgen. Og du har taget din kæreste med, det er dig, John Thees Reinke. Goddag. Du som sagt, Marlenes kæreste, vi kan sgu også give hånd. Ja, det kan vi. Velkommen til. Helt sikkert. Og du er her, fordi du faktisk hjælper Marlene med at lave mad. Det må man sige ja til. Og så er der dig, Peter Singertat. Ja. Du er en af de hjemløse, som Marlene laver mad til. Velkommen, og tak fordi du vil komme. Ja, tak for det, jeg må komme. Selvfølgelig må I det. Marlene, prøv lige at fortælle sådan en ganske almindelig dag for dig. Hvordan ser den ud? Altså, jeg står i køkkenet fra klokken 8 af. Så begynder jeg at kigge ud af vinduet og se, hvor mange der er på bænken. Så får de morgenkaffe og ostemad over, og så sidder de og hyggespiser lidt med det. Og så kan jeg gå i gang med at skrælle kartofler og gulerødder, rense fisk eller bøffer eller hvad de nu skal. Og så har jeg nogle faste aftaler, hvor jeg skal hente nogle donationer. Og det gør jeg hver dag og henter det hjem. Og så laver jeg det til aften eller til frokost dagen efter eller morgenmad. Så du starter kl. 8 om morgenen. Hvornår er du færdig i dit køkken? Eller Johns køkken er det faktisk? I Johns køkken er jeg færdig kl. 11 om aftenen. Så det er hele din dag, der går? Det er hele min dag, der går. Ja. Jeg tager også en gåtur med min hunde en gang imellem. Og Marlene, den her helt fantastiske historie, den starter faktisk nogle måneder tilbage. Og den starter her i programmet, fordi du sidder og ser Godmorgen Danmark, og så ser du et indslag med en hjemløs, som faktisk ikke er en del af noget indslag, men det bliver han lige pludselig. Prøv lige at se her. Hej Sten. Ja, du kan komme over for den. Hej, jeg hedder Morten. Hej Sten, har du fået morgenmad? Nej, tak. Så får du noget. Prøv at du kommer med op til os i varmen, og så får du noget morgenmad og noget kaffe. Er det ikke okay? Tak skal du have. Prøv her, så kom lige herover. Så Claus, vores søde regissør, han hjælper lige. Det er ham herovre. Jeg bliver lige så glad. Marlene, du bliver helt rørt nu. Ja, det gør jeg. Hvad skete der, da du så det her? Du gav mig et ordentligt los i røven, Morten. Jeg bliver nødt til at gøre et eller andet. Jeg bliver nødt til at handle på, at der er folk i Danmark, som ikke får noget mad. Og det kan jeg ikke leve med. Og jeg kan ikke se det ud af mit eget vindue, at der sidder mennesker, som ikke får noget mad. Så det, jeg startede med, det var faktisk 10 pandekager i bytte for nogle cigaretter, fordi jeg ikke havde nogen cigaretter. Og de der 10 pandekager er blevet guffet lynhurtigt. Og dagen efter, så tænkte jeg, nej, det går ikke. Så har de brug for 20 pandekager. Så lavede jeg 20 pandekager, så blev det til osteboller, og så blev det til varm mad. Og nu er jeg oppe på 3 retter mad om dagen, plus kaffe og ostemad og frugter. Og jeg skal komme efter dig. Altså Peter, du og din bror Dirk, I var jo nogle af de første, som Marlene kom ned til med pandekager, da hun havde set det indslag. Altså, det var jo... Hvordan reagerede I, da hun lige pludselig stod der fremmed kvinde med pandekager? Jeg blev helt overrasket, at hun kom med varme pandekager. Og hvad med, så begyndte du at sige det til de andre drenge, nogle af de andre hjemløse på bænken. Ja. Lige pludselig var der en kvinde her, som lavede mad til jer. Ja. Troede de på det? Ja, det gør det. Og vi siger altid sandheden. Mm. I starten troede de ikke på det. Nej, i starten troede de faktisk ikke på, at der var så godt et menneske. Da vi begynder at komme med maden, så kommer der flere og flere. Mm. Og John, så Marlene, hun begynder, så hun starter med at lave pandekager her, og lige pludselig så skal der altså 3 retter mad på bordet, kaffe og så videre. Altså, hvad tænkte du som kæreste, da din kæreste kom og sagde, prøv at skat, det bliver vi nødt til at gøre det her? Jamen, et eller andet sted, så bor vi 20 meter fra Mozarts plads, ikke? Og jeg kan jo se, at han lå i regnvejr og sov og sådan nogle ting der, og de får ikke ret meget mad. Og jeg tænkte bare, jamen, lad os da bare gøre det. Det tog så lidt røven på mig, at det har taget så meget overhånd, men samtidig så giver det så meget tilbage på en eller anden måde. Så man bliver sådan set høj af det, og jeg synes, det er fantastisk, at vi kan hjælpe nogen, som ikke helt kan hjælpe sig selv mange gange. Og der synes jeg, vi gør, altså det er kærlighed til folket, og jeg støtter hende 100% i det her, og det stopper ikke her. Tværtimod, altså vi vil jo gerne opfordre flere til at gå ned, fordi alle har jo en plads, Enghaveplads, Mozarts plads, der er mange pladser. Er der nogen, der sidder og mangler en madpakke, altså har man lidt til års, smør en madpakke, gå ned og de bliver sgu så glade. Og jeg sidder sgu også og bliver helt rørt her nu. Peter, hvad betyder det her for dig, for din bror og de andre hjemløse, at her er altså 2 mennesker, som laver mad til jer, I kan få noget at spise? Hvad betyder det? Det betyder meget for os. Så er der også mere ro på pladsen, i stedet for at hoppe og skændes med hinanden. Så er der mere ro. Fordi man også skændes, når man er sulten? Fordi de får mad i maven.
Og nu siger du det her med mad i maven, ikke? Fordi du har jo noget omkring halsen. Lad os lige starte med bæltet. Hvad er det, Peter? Ja, det er min en måned siden jeg kunne passe den, men... Altså det er et bælte, du havde på, før du mødte Marlene, ikke? Ja. Ja, det er en måned siden, du blev nødt til at tage det af. Ja. Hvad er der sket med vommen der, Peter? Jeg er god til at spise hende. Du har taget på. Ja. Og så prøv lige at vise Peter også din fingerring. Og min ring, den er sprunget. Hvis man lige holder hånden stille her, ikke? Det kan man faktisk se. Og det her, det er sket på en måned på grund af Marlene og John. Ja. Så det er virkelig det bedste bevis på, hvad det her betyder. Marlene, du, altså... Han har haft brug for mad. Ja, det må man sige. Det kan man jo sige. Og nu ligner du en rigtig mand igen, jo. Jeg ligner en rigtig grønlænder med grønlænder, kender jeg med igen. Marlene, nu siger du det her med, at du i starten jo brugte, du er på kontanthjælp. Altså, I har jo ikke, tænker jeg, sindssygt mange penge overhovedet til bare at putte mad i jeres egne måned. Nej. I starten brugte du dine egne penge. Ja. Men hvad er der så sket siden da? Jamen, altså... Da jeg startede med det her og begyndte at lave billeder på Facebook, og jeg har lavet en side til brødrene, så er folk sådan ligesom vågnet op, og er der noget, vi kan donere, og hvad mangler du? Folk kommer med kaffe og ost og smør og pølsebakker, så jeg kan komme til at smøre madpakker. Jeg kan komme ud og dele rundt. Altså folk er... Jeg synes, Danmark er ved at vågne op nu. Vi mangler kærlighed, altså. Og den er I med til at sprede. Altså, kærlighed til folk. Kærlighed til folket, ja. Og et måltid mad i maven. Ja, det er næsten det vigtigste. Det er det vigtigste af alt. Prøv lige at høre, John. Forklar lige, hvordan ser det egentlig ud hjemme i din lejlighed lige nu, mens vi sender her nu? Det ligner et restaurant. Ligesom dengang tilbage i tiden, da jeg var en knægt, der var opvasker. Der kasser med kartofler, tomater, bananer, agurker. Det står i stabler. Fryser og køleskab er fyldt. Tallerkener ryger ind af vinduet, de ryger ud af vinduet. Der er opvask hele tiden, den bliver taget hele tiden. Og, jamen, vi keder os ikke. Og Peter, hvor er alle drengene henne i dag, mens vi sidder her nu? Hvor er alle dine venner og din bror henne? Hvor sidder de henne? De ser fjernsyn lige nu. Og oppe i din lejlighed, ikke John? Oppe i min lejlighed. Jeg vil gerne hilse derhjemme, og I opfører jer ordentligt. Du skal rydde op. Altså Marlene, man sidder, når man hører den historie, og tænker, at det kan simpelthen ikke passe. Der findes ikke sådan nogle mennesker som jer. Det gør der så. Ja. Nu har du gjort det her. I har startet det her. Det har kørt i halvanden måneds tid eller noget af den dur. En lille måned. Men du laver allerede 3 retter mad. Ja. Nu kan du ikke stoppe igen. Hvad så? Nej, altså, jeg har virkelig brug for en lagerhal med et kæmpe køkken og nogle sengepladser, så jeg kan huse folk og give dem mad. Det er mit højeste ønske her i livet, det er at få... Jeg er lidt ligeglad med, hvor den ligger, men det er dem, der skal være brugere, ikke? Så det er ret vigtigt, at det er i nærheden af brugerne. Det jeg så ønsker, det er, at jeg ønsker ikke alle de der lovgivninger ned over hovedet. Jeg vil bare have en nøgle, jeg kan gå ind og lave mad, og jeg kan give alle drengene en seng at sove i. Og du skal sgu have en krammer. Godt menneske. Det skal du også, John. Og vi skal også kramme Peter. Helt sikkert. Tusind tak, fordi I ville komme. Og så hils drengene på pladsen. Ja, det skal Og Lasse, lille dreng. Lille dreng, vi elsker dig at blive nu rask og kærlighed til folket. Og så vil jeg bare sige, andre. jeg håber, I er blevet inspireret af den her historie. Hvis der findes en pris for gode mennesker, så skal den altså gå til jer. Vi skal lige have noget luft. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses efter nyheder. Yes.